Hej alle sammen. Det er UZ8BLR. Så er vi ved en lille masterib. Jeg har en, der har bukket lidt her. Skal vi lige have set lidt på. Så har jeg en 4 meter antenne, som er knækket her igen. Anden gang inden for 12 måneder. Og så har jeg min dual bander. Hvad har vi her? Den kører X50N. Så et lille projekt. Jeg har min Davis værstation på her. Og hernede i bunden, der sidder der selve stationen. Og der sidder der også et batteri i, som skal skiftes. Derfor sidder den ikke højere op på masten, end den gør her. Og så har jeg lige en boks, hvor alle kablerne de bliver samlet, inden de går ned i jorden og ind i huset. Så ja, det er en gammel nittet mast fra Nordsøen. Houston, Texas står der på den et eller andet sted. Det er alt, hvad jeg ved om den. Men den er ved at være gammel og ramponeret, men den står endnu. Så jeg udnytter lige det gode vejr i dag til at få det her lavet. Hej med jer. Jeg har min 4 meter antenne med min knækkede løsning. Så jeg kender en radioamatør nede i Vestjylland, i Olli DR. Han er tilfældigvis også medlem i 5Ty. Han har en god nabo, så nu skyldede jeg 2 vestjyder et eller andet. Og nu har han lavet en ny løsning. Er dobbelt så tyk i godset. Så nu håber jeg, at den kan holde den her. Det bliver spændende at se. Men jeg tror på det. Så, og den blæste ned ved 18-20 sekundmeter. Mere blæste det ikke. Og den kom op i foråret. Så den har ikke engang siddet en vind over. Øv. Men nu laver vi det her. Og ellers så tror jeg nok, det er en helt anden antenne, vi skal over i. Så kom masten op og stå igen. Fik ikke ret, at det er 100% opkasset. Det er stadigvæk en lille smule skæv. Men det må vi så sørge for at have nyt rør til næste gang. Så, men nu er i hvert fald... nu har vi en ny 4 meter antenne op. En repareret, modificeret. Så håber vi, at den kan blive siddende lidt længere end de andre. Og så fik jeg også min HF antenne op igen. Min FD4 eller Windom Wire, eller hvad jeg vil kalde den. 78 meter lang. Så nu er det lige, inden solen den går ned.